Ja. Hej og velkommen. Vi er DK-Crafters.dk, og det er min server. Bed mig, hvis du kunne prøve at få Notch besked med her. Vi skal nok lige gå lidt tilbage og så ind imod ham igen. Det siger man, når man starter her. Så som man kan se her, der er nogle regler her. Det behøver vi ikke at læse lige nu, men hvis inde på serveren skal I nok læse dem. Så står der, hvem der er admins og sådan noget. Så er der noget information med commands hernede og noget mere, hvor man kan vælge sit hold, dark eller light. Og så hvis vi går videre her, det her det er en af fredsbyerne. Ja. Og vi skal lige have kameramanden med. Hvor er du henne? Og der? Okay. Så hvis vi svømmer over her, så som der står, der er en legende oppe, der er sådan et rejsested med søen her, så kan man warpe sig til alle mulige steder. Okay, hvis lige skal være en lille hurtig rundvisning, så skal man gå videre. Hvem er vist med statuen? Ja, det er os. Det er os. Ja. Alle os fra DK-Crafters.dk. Det er Kasper, Ulla 2000. De er rigtig gode venner, så de har det samme skin. Så det er mig, Bimmer 2000. Det er Chris 1709. Det er Anto 1526. Det er så Mikli. Det er ham er jeg rigtig gode venner med. Ja, så står der nyhed fra Xiaomi. Nu står der Danish Crafters. Det skal der så ikke gøre. Ja, vi er så kommet på YouTube, men ja. Fortsæt rundvisningen. Okay. Og vi har som sagt den der konkurrence kørende, hvem der kan lave det bedste logo. Så kan jeg få whitelist de her 2 server. Altså, der er også en anden en. Det er den, som jeg hoster. Kom lige ned derfra. Jeg kan ikke komme derop. Kan du ikke? Nej! Kom ned! Okay. Ja. Okay, vi kan nok ikke se byen opfra lige nu. Jo, nej. Det er du nok ret i. Medmindre du lige gør mig kreativ. Skal jeg gøre dig kreativ? Ja. Så kan vi nok lige få et stort overblik over, hvor smuk denne by er. Jeg har så også et hus på den her server. Så hvis vi flyver op. Sådan der. Ja, det er sådan en ret smuk by. Jeg prøver lige at sætte videoindstillingerne lidt ned. Sådan så vi får et... så vi måske får et lidt roligere billede. Det prøver jeg lige at gøre. Undskyld, jeg tager jeres videoens tid. Det er bare... Ja, videoen den slutter nok her. Altså jeg kommer til at måske lave nogle flere videoer med nogle andre ting på min server. Det kan vi også lige vise dem. Hvad? Okay. Hvad Kommer det med i den her video? Hvad? Okay, der er nok endnu en ting, vi kan nå. Det var det gamle sted, man startede. Hvad skal jeg skrive? Se, her den. Okay. Det gamle, og som jeg synes, det smukkeste af de spawns, der er lavet, den så er rigtig flot. Ja, men grunden til at skifte til et nyt, det var for meget griff, synes jeg. Ja. Og så går Notch også rundt her, og han siger og så... Det er en statue af mig, jeg har bygget. Din selvlede navn. Og så Notch, han siger, this is a very nice server. Det står godt nok i reglerne, at man ikke må lave chat spam, men det gør Notch nu alligevel. Han snakker og snakker. Okay, vi kører lige kameraet over på en statue her. Nej, det skal vi ikke vise. Ja, den er flot. Har vi kameraet på statuen? Ja, der har vi. Okay, det er en statue, det tog mig ret lang tid at bygge.
Jeg tror, det var det. Der kommer nok nogle flere rundvisninger med nogle enkelte ting. Ja. Okay. Men det var det her. Hej. Ja. Farvel. Hej. Jeg er på YouTube.